Så er det blevet den 26. i 5. Det er tredje døgn, vi ligger her i telt. Vi havde en rigtig god dag hen til Mors Jessup med 75 km på 5 timer. Derefter der et hvil på et par timer, der fortsatte vi 9,5 timer og kom 37 km længere mod vest. Vi vidste, det her stormvejr var på vej ind, men vi havde ikke regnet med, det var så længe. Så i disse timer har vi lige rundet 3 døgn i telt, og stormen raser. Vi er ude at bygge snemure et par omgange, og ellers går tiden med at sove og slappe af. Men blæsestoffet begynder også at ringe ud, og man begynder at være træt af at ligge. Det er mange timer. Men når vejret er sådan her, så er der ikke andet at vente. Og det er også en del af charmen. Men nu vil vi gå ud og kigge lidt på, hvad det er. Vinden kommer meget i stød. Lige nu er den lidt nede, og så kommer der lige nogle brune i snemuren. Så lyder en lille smule af. Vi tager det værste. Stormen raser, og vi ligger herinde i teltet og slapper af. Men tiden den går ufattelig langsomt, så vi sover og er klar og alt muligt andet, men vi har begivet os ind i fjerde døgn. Men desværre, så skal man på toilet en gang imellem, og det foregår desværre udenfor. Så det er bare på med noget tøj og forberede sig godt og grundigt. Og så er det ud at blive spulet af sneen, fordi nu er der kommet en masse sne i luften. Så jeg vil ud og kigge på naturen. Det var så et toiletbesøg. Man bliver lidt spulet af sneen, men ellers så er det dejligt nok at komme ind igen. Så er det bare ind i posen og få varmen. Og ligge og tænke på, at nu må stormen godt snart tage, så vi kan komme videre.